sker ting, man aldrig kan se andre steder. I ved, hvad man siger, Herbst. Forstår de, hvad jeg siger? Ingen vandrer ustraffet under palmer. Præcis. Hvis du ikke kigger op, så ender du med at kigge ned. Det er Alexander von Humboldts ord. Hvem fanden er nu Humboldt? Den store naturvidenskabsmand, der opmålte verden og grundlagde geografi. Humboldt havde ikke holdt 12 dage hernede.